Hej, fantastiske dig. Hvor er jeg glad for at se dig her. Og jeg håber, at vi mødes på den gratis masterclass på søndag fra passion til succesfuld forretning, virksomhed. Jeg vil dele med dig i dag 2 gode fif og bonusser her til dig, som du meget gerne må begynde allerede at arbejde med, inden vi ses på søndag, og gå i gang med din nye livsstil. Og en af de ting, som har været en game changer for mig, det er mindset. Og du vil måske også genkende for rigtig mange iværksættere eller hele taget succesfulde folk, der virkelig går efter det, de gerne vil have og får det. Det de har til fælles er, at de har et meget powerful mindset, et meget positivt mindset. Og det er altså alfa og omega. Også på min egen krop har jeg erfaret. Jeg er 3. gang, jeg har hoppet ud som selvstændig, fordi på en eller anden måde har det altid kaldt på mig. Min sjæl har altid kaldt på at være min egen chef, og det her med at have friheden. Det er nok mere friheden for mig, der er overskriften. Men jeg har været frygt, altså der er frygt, der er kommet ind, som har gjort, at jeg er stoppet op eller gået fra det igen. Så det her med at arbejde i den her selvudvikling, og særligt med mit mindset, har været en game changer for mig. For jeg i dag står 3. gang og har en stor, succesfuld forretning i Create CPH. Og det er det her med at ændre mindsetet. Ændre mindsetet også i forhold til, hvad jeg er opvokset med, hvad verden ligesom påduer. Så vi har tit rigtig mange overbevisninger eller ting, der holder os nede, ikke tror på os selv, siger en masse ting. Og det har en kæmpe indflydelse på, hvad vi formår at bringe ud. Så det, jeg vil dele med dig i dag, det er det her med, hvordan kan du begynde virkelig at fokus på dit mindset, og begynde at gøre noget andet, og begynde at tage dine step mod lige præcis din drøm. Og det er jo lidt forskelligt, hvad vi drømmer om. Er det det selvstændige liv? Er det det frie nomadeliv, hvor vi kan rejse rundt og arbejde, hvor vi har lyst til? Er det vækste eller udvikle os inden for job, vi sidder i? Er det en drøm om at blive selvstændig og stille og roligt kunne slippe lønmodtagerjobbet? Det kan være mange forskellige ting, også inden for mange forskellige brancher. Men ens for alle er, at vi lykkes meget mere powerfult og meget mere succesfuldt, hvis vi får det rigtige mindset med. Så det, jeg vil invitere dig til, og den her lille game changer, en øvelse, jeg vil give dig, er det her at tænke, hvad nu hvis? Fordi jeg ved ikke, om I kan genkende det. Jeg kan det i hvert fald for min rejse og for mange af mine tidlige år, hvordan jeg tit ikke kunne føle mig god nok, hvordan jeg kunne være bange for, hvad alle andre tænkte, hvordan jeg kunne tænke, når jeg skulle starte op med sociale medier, hvad siger folk, er der nogen, der kommenterer dårligt, er der nogen, der ikke kan lide det, jeg laver, hvis jeg kommer ud med noget, er der rigtig mange andre, der laver noget inden for samme branche, er der så nogen, der vil købe det, bliver det succesfuldt nok, alle de her forskellige overbevisninger og ting, vi kan sige til os selv. Men det, jeg vil invitere dig til, det er virkelig at lege med, at du begynder virkelig at trække vejret ind og sige, hvad nu hvis? Hvad nu hvis min passion virkelig har noget meget vigtigt at give til verden? Hvad nu hvis, at det jeg kommer ud med, er en kæmpe game changer og en succes? Hvad nu hvis, at jeg godt kan vækste min forretning og leve fuldstændig fantastisk af den? Hvad nu hvis, at jeg godt kan stille og roligt starte op på min drømmeprojekt ved siden af, at jeg har mit lønmodtagerjob? Hvad nu hvis, at jeg springer ud på de sociale medier og fuldstændig giver den gas og får succes med det? Hvad nu hvis, at jeg launcher det her magiske retreat, jeg har drømt om i mange år, og det bliver udsolgt på 2 uger? Jeg håber, I kan se lidt delen i det. Det kommer jo meget an på, hvad dine drømme er, men det her leg med, hvad nu hvis det blev en succes. Så jeg vil virkelig gerne invitere dig, også gerne inden vi ses på søndag, og bruge de her dage til at lege med, hvad nu hvis, omkring dine drømme og ønsker. Gerne skriv det ned, så bliver det endnu mere powerfult, og det er også noget, du kan kigge på og minde dig om det her. Fordi det er noget, vi skal øve os. Hjernebanerne skal have tid til at vende sig til, at vi gør noget nyt, og du har højst sandsynligt gjort det andet i en del år. Så det skal lige omprogrammeres, og det kræver øvelse, og det er derfor, jeg vil invitere dig til at lege med det her, hvad nu hvis. Og så du får en tanke om noget andet, så sig, jamen hvad nu hvis det blev en kæmpe succes? Så det her også med at have lidt mere tillid, og ikke lade frygten tage over. Det var den ene ting. Den anden ting, jeg også virkelig vil give videre, det er det her med, at tit så har vi nogle drømme. Vi har dem også i hovedet. Vi forestiller os, hvad vi rigtig godt kunne tænke os. Vi tænker meget over, hvad vi rigtig godt kunne tænke os. Og måske endnu mere, hvad vi ikke kunne tænke os. Og det her, jeg også lige vil udfordre dig, at jo mere vi kan tænke på, hvad vi gerne vil have, i stedet for det, vi ikke vil have,
Det er tit, at jeg møder faktisk mennesker, også bare når jeg skal arbejde med branding, så kan rigtig mange sige, jeg vil ikke have det, jeg vil ikke have det, jeg vil ikke have det. Men det er faktisk tit lidt sværere at få folk til at sige, hvad vil du gerne have? Og det er det, vi skal øve mindsetet lidt mere i at sige, hvad er det egentlig, jeg drømmer om? Hvad er det, jeg rigtig godt kunne tænke mig, mit liv skulle være? Hvordan skal min livsstil være? Hvordan skal min dag være, for jeg vågner til at gå i seng? Fordi vi har kun det her ene liv, og jeg har aldrig hørt nogen, der fortryder noget, de har gjort eller sat i verden, prøvet af. Men jeg har delme hørt om mange tæt på deres dødsleje fortryde det, de ikke fik brugt tid på, eller det, de ikke fik levet ud af deres drømme, prøvet, som de har drømt om. Så tænk mere i, hvad er det, jeg godt kunne tænke mig? Og så ud over at tænke, fordi det bliver så meget mere powerfult, faktisk op mod 95% mere powerfult, når du ligesom også bruger et adfærd i at visualisere det. Det vil sige, at du forestiller dig, at du har allerede gået mod din store drøm. Du har allerede skabt dit retreat, som du gerne vil skabe. Og du sidder allerede på retreatet. Det var fuldstændig udsolgt. Folk er ellevilde og er blevet løftet, og du kan mærke, at det du gør en kæmpe forskel for dem, der har deltaget. Simpelthen gå ind i den. Virkelig mærke det. Forestil dig det, som om det allerede er sket. Fordi det er sådan med vores hjerne. Den kan ikke finde ud af, når vi sådan visualiserer det, og kan ikke finde ud af, om det er noget, der ikke egentlig allerede er sådan nu, eller noget, vi forestiller os. Så når vi allerede forestiller os, at det er sket, eller vi allerede er i det, og oplever, hvordan er det, jeg lever fuldstændig magisk. Jeg lever min drøm. Jeg kan fuldstændig leve et rigtig godt liv med god økonomi af min egen forretning og mine unikke evner. Hvordan mærkes det? Hvor er jeg henne? Hvordan føles det? Når du begynder at forestille sig det, så er det ligesom allerede sendt ud, og det vil sige, så er det som om det allerede er sket, og så begynder altså det hele at arbejde med dig, i stedet for at arbejde mod dig. Så det er de to ting, jeg virkelig gerne vil invitere dig til. Altså arbejde lidt med det her, hvad nu hvis, og begynde at arbejde i at visualisere for dig hele vejen inden, mærke det ind i kroppen, din drøm, hvor er det, du gerne vil være henne, fordi så har du allerede så mange skridt tættere på. Det var, hvad jeg havde at dele med dig i dag. Jeg håber så meget, at du kan bruge det, og det allerede vil begynde at sætte gang i en ny livsstil for dig. Brug det rigtig gerne, inden vi ses på søndag, og ellers glæder jeg mig bare helt vildt meget til, at vi mødes på en fælles live søndag kl. 10:30. Ha' det fantastisk derude. Hej.